For en måned siden lykkedes det Dansk Folkeparti i Holbæk at få forhindret opførelsen af en ny moské. Det var selvfølgelig godt, men nu er den gal igen. Denne gang der er det i Helsingør, hvor en muslimsk forening, som hidtil har haft kulturelle aktiviteter i et kulturcenter, nu ønsker at formalisere det og gøre det om til en egentlig moské. Kommunen, som ikke engang har vendt tingene med politikerne, de siger, at det kan de ikke forhindre, fordi de fortolker nemlig kulturelle aktiviteter så bredt, at det også kan inkludere for eksempel en moské. Det duer selvfølgelig overhovedet ikke. Vi vil have bremset det her projekt. Vi vil have bremset alle nye moskéer. Der skal ikke være flere moskéer i Danmark. Der skal være færre. Al den stund af Danmark er danskernes land. Det er et kristent land. Der skal selvfølgelig ikke bære præg af at have moskéer på hvert andet gadehjørne. Derfor tager jeg initiativ på Christiansborg til, at loven nu bliver ændret. Det kan for det første ikke være sådan, at man kan lave et kulturhus om til en moské, uden politikerne overhovedet bliver hørt. Og det kan for det andet heller ikke være sådan, at man som politiker står hjælpeløs med loven i hånd og ikke kan forhindre den her slags projekter. Jeg håber selvfølgelig, at vi får et flertal på Christiansborg. Med de nye toner, vi hører både fra Venstre og Socialdemokraterne, så går jeg ud fra, at der er flertal. Og på den måde så får vi også bremset moskéen i Helsingør.